aktivitets- og værested Basen det består af 2 forskellige aktivitets- og væresteder for unge sindslidende. Et, der fysisk er placeret i Lystrup i Aarhus Nord, som er åbent 2 gange om ugen, og en anden afdeling af basen, der hedder Basen Centrum, inde i Aarhus Centrum, så er åbent 2 gange om ugen også. Sidste år, i 2006, havde vi godt og vel 1000 besøg i alt, fordelt på godt 75 forskellige unge sindslidende. Stederne er bygget op omkring ung-til-ung-kontakten. Det er drevet af frivillige, som via frivilligt socialt arbejde bruger tid på at lave aktiviteter med de unge sindslidende, være her i åbningstiden, lave fælles aktiviteter i åbningstiden også, og fælles madlavning, hygge, omsorg, og det at møde hinanden ung til ung, det er dybest set konceptet bag Basen. Jeg er kommet i Basen siden 2005, december. Jeg kommer ind første gang i oktober 2005. Det var da Basen åbnede inde i centrum. Jeg kan godt lide at komme og have noget godt selskab og lave mad osv. Det er nogle vildt hyggelige folk, og man har noget at tage sig til. Det er nok også mest, fordi jeg ikke har så meget at lave til hverdag, så nu har jeg for tiden i hvert fald. Så der er et tomrum, der gerne bliver udfyldt, og lidt udfordring intellektuelt og mentalt, så man kan have nogen at snakke med hernede. Og... Jamen det var det at komme ud blandt andre mennesker, og møde nogle nye og snakke med nye mennesker det hele taget, og sådan også møde nogle mennesker, der sådan har meget forståelse for det, man gik igennem. Ja, det er meget rart, at der er andre, der er sindslidende, som ikke støtter lidt op af og hører deres historie. Sådan. Man kan møde nogle andre, man har set før, sådan lidt netværksskabende, altså nogle venligsindede frivillige, der også er. Jeg synes også, at de frivillige i det hele taget hernede er gode til at komme hen og snakke i det hele taget. Og hvis man så vil snakke om et eller andet, der trykker jeg for eksempel, så ved de da også lidt. De er her for at blandt andet at snakke med en. De er her ikke bare for at tjene penge. Ja, jeg synes bare, der er en god atmosfære. Jeg har haft nogle gode samtaler med folk. Det er nok det, jeg bedst husker. Jamen, jeg oplever, at de unge sindslidende får mulighederne for at danne sociale netværk. Jeg oplever gennem projektet, at de unge sindslidende mangler et socialt netværk. De ikke har så mange venner, de har ikke måske så tæt kontakt med deres familie. Og ved at komme i et aktivitets- og værested drevet af unge frivillige, så oplever jeg, at der både opstår en connection mellem de frivillige og brugerne, men også brugerne og brugerne sammen. Simpelthen udvikler et socialt netværk. Jamen en torsdag aften, hvor man ellers måske bare vil være derhjemme, sådan stille og roligt, så kom lidt ud. Få en hyggelig aften også ud blandt andre mennesker. Jo, men jeg kan godt lide de folk, der er hernede, og vi kan spille lidt bordfodbold, eller lave lidt mad, og spille lidt pool eller Playstation, og bare sidde og snakke. Det synes jeg, det er meget hyggeligt. Man har lavet noget, der var hyggeligt, hvis det var bare at være hjemme og være låst inde og plukke tv, eller når man nu laver et hjem. Så kan man komme ud, for jeg er jo egentlig har været meget stemt til at låse mig inde. Jeg begyndte med Basen, og nu er det begyndt at gå ud. I stedet for bare at sidde hjemme og lave noget til. Jamen, vi sidder og snakker tit her ved sofaen og drikker kaffe og hygger, og nogen får røget på smøger. Vi spiller bordfodbold, som jeg også har, og spiller pool og brætspil. Sådan lidt af hvert. Sådan hygger os i det hele taget. Så. Jamen, den største udfordring for Basen som frivillig social organisation i forhold til at arbejde med sindslidende, der oplever jeg, at selvom vi i 2006 brugte godt og vel 8.300 frivillige timer i vores projekter, så oplever jeg, at vi sagtens kunne bruge mange flere ressourcer i forbindelse med arbejdet, det opsøgende arbejde i forbindelse med de unge sindslidende. Rigtig mange af dem har svært ved at komme ud af deres lejlighed. De har svært ved at blive fastholdt tilbud. Og det tænker jeg ikke, jeg oplever ikke, at det er umiddelbart, fordi de ikke bryder sig om tilbud. Jeg oplever det simpelthen, det er for svært at komme ud af sin egen dør. Vi har en sms-ordning og en telefonordning og en mail-ordning implicit i Basen-tilbuddet, og det oplever vi rigtig mange gange, at det faktisk gør en aktiv indsats for, at man faktisk kommer afsted de dage, vi faktisk har åbent. Så jeg tænker, at der skal bruges mange flere ressourcer, frivillige ressourcer, på den opsøgende og fastholdende indsats i forhold til de unge sindslidende. Det er godt at komme ud blandt andre, synes jeg. Altså. Lige at få lidt andre input en gang imellem. Jeg ikke bare sidder og stener derhjemme. Der sker noget, og
Jeg vil nok huske det mest for, at det har været en hyggelig periode, hvor jeg ligesom har været noget, der har hjulpet mig til at være mere udadvendt og social også.